navn er Amdarma. Jeg bor i Danmark, men jeg kommer fra Mongoliet, hvor min familie lever sammen med. Det har mange kashmirgader. Fra april til maj gemmer min familie ulden fra gaderne. Det er håndarbejder, og derfor varer det cirka 2 måneder. I Mongoliet om vinteren det kan blive op til minus 40 grader, nogle gange 50 grader. Og det gør, at gaderne kan producere det fine kashmiruld. Jeg synes, at alle mennesker skal eje en kashmirprodukt. Kashmir er bare så lækker og blød, og den er let og varm. Det giver en dejlig følelse til huden. Jeg er glad for, at jeg har den mulighed at bringe de gode produkter fra Mongoliet til danskerne, og samtidig at det er vigtigt for mig at være med til at støtte den udvikling, sker i nomadekultur i Mongoliet. Ихнээс уяатай инкри монгол оромэн эцэгээс заяатай эдний алтан өлгимэн. Der var ikke dag. Der var god shit. Du får ikke stå mig. Jeg arbejder med mongolske producenter, som har tæt kontakt med nomade. Kashmir betyder meget for Mongoliet. Det skaber arbejde til mange mennesker, både i byen og på landet. Nødt.